Og så sviger. Jeg var helt væk, mand. Er det godt? Det var fuldstændig. Jeg tænker, jeg vil lige filme dig lidt, så lige høre, hvad du siger. Det er super. Ja. Altså, det tog lige et stykke tid for, at den lige faldt ned, men så er jeg faldet ned, så var det sådan noget. Det var godt lige blive liggende på timer mere. Ja. Ja. Men jeg tænker, vi skal lave et specielt program til dig, sådan, så du kan få lov at ligge lidt længere, hvis dit system har brug for det. Ja. Og så gør vi det bare sådan, at du kan det, i stedet for sådan standard. Ja, det var fedt. Godt. Altså, min krop, den er helt mærkelig. Altså, jeg er helt ude sådan. Jeg kan ikke mærke min krop. Det er sådan helt mærkeligt i min krop. Hvordan kan du ikke mærke den? Er det sådan afslappet? Ja, men også sådan en til... Det var så, det ligger i min krop lige nu. Altså, den er helt ved siden af mig selv. Altså, den er mærkelig. Er den rar at være i? Ja, eller? det er rart faktisk, ja. Det var fedt. Det var en helt mærkelig fornemmelse, man havde kommet. Ja. Hvor godt. Det er jeg fandme glad for.